Velkommen til Detox dag 2. Vægten siger 96,3. Og jeg hører Blank and Jones. Fed skive. Ja, men det er stadigvæk stinkende varm. Hvad siger den? Den er jo oppe på 28. I går var den oppe på 31. Det var lige lidt for varmt. Nå, men her er så dagens juice. Og jeg lægger ud her lige ude i haven og plukker de her flotte bladbede og gulerødder, askylle og æbler og citron, lime og squash. Og så juicer jeg det, og så tager jeg noget af det juice og laver og bruger som base i en smoothie. Så men det kommer jeg lige tilbage med. Hej. Ja, så er jeg tilbage igen. Nu har jeg lavet juice. Og så tog jeg en banan og blåbær og en pære. Ja, jeg har allerede gjort det, men jeg glemte at tage videoen. Men nu har jeg lagt en banan og vist, hvad jeg brugte. Jeg vil tage en banan, blåbær, pære og nogle frosne jordbær. Og det er så over i blenderen. Brugt som base her med juicen som base, og så frugterne oven her. Skal jeg lige smage. Fantastisk. Ja, nu vil jeg sætte mig om, og så vil jeg nyde lidt Black and Jones her sammen med min smoothie. Det var alt for i dag. Ej så længe.